Hej, velkommen til Højrekspressen. I første del af vores afsnit, Roskilde forfald, der gav vi jer to eksempler på dansk, historisk og kulturarv, der var i forfald. Eksemplerne var en kirke og en mindesten, hvis forfatningen var så uacceptabel, at vi faktisk gik videre og klagede med det. Det, der skete, det var, at jeg pudsede Daniel på dem. Og Daniel, hvad skete der i den her klageproces? Ja, men altså selve klageprocessen, kan man sige, var delt op i, i to, forskellige, øh, to, forskellige, dele. Fordi den første, i forhold til mindestenene, som du nævner, der tager vi så kontakt til Roskilde Kommune, fordi man tænker, de må jo have et eller andet at gøre med de her bevarelsen af de her mindesten. Ikke? Man tænker, at Roskilde Kommune de har en eller anden idé om, hvad der sker i deres egen kommune, ja. Ja, det, det skulle man gerne håbe. Det var også lidt min forhåbning, men det, jeg det viser, at jeg måtte blive lidt skuffet, fordi det svar, der så kommer tilbage, det var, at om de er slet ikke klar over, hvorvidt de her mindesten de overhovedet er private eller, øh, eller statsligt ejet, altså offentligt ejet, om det, om, om det er private aktører eller offentlige aktører, som skal bevare og passe på de her mindesten. Øhm, men det, der så sker, det er, at øh, de, så kontakt, altså de siger, at jeg skal have, have kontakt til en landsinspektør. Ham skriver jeg så til, og han svarer så tilbage, at øh, nej, de, han, han vidste slet ikke, hvor de her mindesten de lå henne. Jeg prøvede så at give nogle koordinater, øh, de koordinater, som du har givet mig, efter du var derude. Mm. Og øh, ja, de, de havde stadig ikke rigtig noget begreb om, hvad, hvad der var op og ned, og hvor de var henne. Så jeg har ikke rigtig fået noget, noget svar på det yderligere. Okay, så langt så godt. Der er ingen, der ved, hvor de her sten overhovedet... De, de ved ikke engang, at de eksisterer. Åbenbart ikke. Det er jo helt... Det er jo helt. Det er jo helt til næsten, kan man sige. Ikke? Men øh, hvad, hvad så med kirken? Jamen kirken, der gjorde vi så det, at vi kontakter, øh, vi kontakter det menighedsråd, som ligger under det sovn, som kirken så hører under. Og øh, de svarer så tilbage, at der faktisk ikke er nogen regler om, hvorvidt at man skal øh, bevare øh, den her... Øh, kirke. Øh, det, det, var kun sådan noget, sådan noget, overflademæssigt, hvis man skulle øh, rense, pusse øh, mursten eller skifte enkelte mursten ud, hvis nu, de var, altså, hvis nu det troede selve kirkens fundament eller noget, tror jeg. Ikke? Men der var ikke rigtig nogen yderligere regler. Så det, du siger til mig, det er egentlig, at de har tænkt sig at puske kirken, indtil den falder sammen. Nu har jeg selv set mailen, og det var lidt det, jeg så, at de skrev. Var det ikke det, Daniel? Jo, det er sådan set også mit indtryk. Det var meget godt opsummeret. Det var deres svar på, på hele den her misære, som jeg næsten vil tillade mig at kalde det. Så man kan lidt sige, at essensen af det her, det er, at der ikke kun der er ikke nogen regler for, at man skal vedligeholde det her. Men det virker også som om, at lysten den heller ikke er her. I hvert fald for nogle mennesker. Ja, men det er også fuldstændig min opfattelse. Altså, det er jo sørgelig prioritering, når man kigger på, hvad der i øvrigt bliver prioriteret i kunst- og kulturliv. Ikke? Altså den her woke-kultur, som som I også var lidt rundt og kigge på i, i den forrige video. Så, så ja, det er, det, er en, det er jo en sørgelig prioritering, men det er jo åbenbart her, vi er nået til. Ja, man kan sige, det er jo, vi er jo kommet med to eksempler i Roskilde. og Der er jo sikkert, der er jo sikkert mange flere eksempler i i hele Danmark og ja, Roskilde i Europa for den sags skyld. Ja, og som I kan høre så er det ikke helt let, hvis man som dansker finder det uacceptabelt, at ens historiske og kulturelle arv ikke bliver prioriteret. Vi har selvfølgelig tænkt os at blive ved med at ånde de her personer i nakken, indtil at de eventuelt tager ud og renser den her mindesten, eller til de måske gør et lidt ihærdigere forsøg på at vedligeholde den her kirke. Hvis du øh, synes, at det arbejde, vi laver her på Højekspressen, er noget, du øh, har lyst til at støtte, så øh, abonner på vores YouTube-kanal og abonner på vores alternative medier, øh, fordi det er jo nok et spørgsmål om tid, før vi, vi bliver slettet på YouTube. Ja, det kunne man godt frygte. Det, her. det, det, er, det er noget, vi, vi bliver nødt til at, at forberede os lidt på. at Det kan godt være, at vi skal være lidt mere til stede på nogle alternative medier. Så følg os der, ja. Ja, som Daniel også siger, ja, følg os på vores alternative medier og abonner på vores kanal og smid et like. Tak for den her gang.